Vi synger Drengene har fødselsdag, og det er de. Så skal det kun de voksne, der skal synge? Drengene. Ja, det er den sjoveste. Hvad skal vi synge? Drengene har fødselsdag. Nu! Drengene har fødselsdag, og det har de jo, og det er i dag. Drengene har fødselsdag, og det har de jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle synger vil, og hør nu her, hvordan vi synger vil. Nu her.